Det bedste ved min skoletid var uden tvivl det sociale. Altså, jeg elskede at komme i skole, simpelthen for at være sammen med mine venner. Jeg elskede frikvartererne, jeg elskede gymnastiktimerne. Så det var helt klart det sociale, der ligesom fik mig op om morgenen. Og det er sjovt, fordi når jeg tænker tilbage, så har det været sådan, siden jeg tror, jeg er gået i 1. og 2. klasse, og så hele vejen til 10. klasse. Altså, jeg elsker simpelthen bare at komme over og være sammen med andre. Det værste ved min skoletid, det kan jeg næsten ikke... Altså, jeg kan ikke sige det i ental, for jeg synes godt nok, der var mange ting, jeg simpelthen havde. Jeg havde, at jeg simpelthen ikke kunne sidde stille. Jeg havde den der uro i kroppen, og jeg havde, at jeg var nødsaget til at komme ud med den på alle mulige mærkelige leder og kanter, altså ved at sige noget sjovt, og så efterfølgende blive smidt ud fra timen også, ikke? Jeg havde virkelig også, at jeg ikke sådan kunne... Altså, jeg havde oplevelsen af, at jeg ikke kunne følge med. Jeg kan huske, at jeg tror, det var i 7. og 8. klasse, jeg havde skrevet det gjort, og der skulle jeg stå op ved tavlen og skrive gjort 100 gange. Og det var simpelthen så pinligt, ikke? Altså, at komme ud i de der mærkelige ting. Jeg havde også virkelig det der med, at jeg elskede det sociale, men nogle gange så var jeg, fordi jeg ikke kunne sidde stille, og der var for meget larm omkring mig, så blev jeg smidt ned i sådan et støttecenter, hvor jeg så sad, altså nogle gange i sådan op til 3 uger, ikke? Og det var bare virkelig, det var virkelig nedsur. Jeg kan huske, da jeg kom op i de større klasser, hvor jeg begyndte at få sådan nogle burnouts. Jeg vidste jo ikke, hvad det var. Jeg fik simpelthen for mange indtryk. Der var for meget larm. Det var helt vildt. Og der kan jeg også bare huske det der med at blive overvældet af alle de der mærkelige følelser, og få ondt i hovedet, og få ondt i maven, og uden at vide, hvad det egentlig var. Det var virkelig problematisk, synes jeg også, ikke? Og så også, at blive gjort til et problem. Altså, det var virkelig noget af det værste, ikke? At få taget al sin selvtillid ud. Og det har jo fulgt mig i mange år, ikke? Altså, jeg troede jo virkelig ikke, jeg kunne noget, hverken skriftligt eller læse ordentligt og så videre. Altså, så det gik jeg virkelig med, indtil jeg sådan på en eller anden måde selv, da jeg var voksen, brød den der sådan forbandelse og fandt ud af, hey, jeg kan godt skrive, og jeg kan godt læse, og jeg kan godt matematik og sådan noget, ikke? Så de der sådan lænker der blev sat på en omkring, hvordan man var, det har jeg virkelig, virkelig haft svært ved, og det har jeg altid bare hadet, ikke? Altså, jeg tror, der er mange ting, at mine omgivelser kunne have gjort anderledes, men på den anden side, så var der jo ikke noget viden om, hvad der egentlig foregik omkring mig, ikke? Altså, jeg var bare sådan fræk, eller lyttede ikke efter, eller hørte ikke efter. Altså, mine forældre ville jo bare gerne have en dreng, der var ligesom alle andre drenge, og der fulgte med i skolen, og kunne blive læge, og alt muligt andet, ikke? Det er sådan noget, alle indvandrere gerne vil have deres børn, de bliver, når de kommer til Danmark, ikke? Og det var sådan en drøm, de opgav allerede i 2. klasse, tror jeg, ikke? Fordi de kunne godt se, at det fungerede bare, ikke? Og der kunne jeg godt have tænkt mig måske en meget mere sådan pædagogisk tilgang til at forstå, hvad jeg egentlig havde af muligheder også. Og jeg kunne virkelig også godt tænke mig, at min lærer og så videre, de vidste, hvad der egentlig foregik ind i mig, ikke? Altså, at jeg rent faktisk havde det svært, altså, og jeg faktisk var på overarbejde hele tiden, og ikke var doven. Altså, det ville jeg virkelig gerne have haft. Og det, jeg måske mest ville have haft, det er, at i virkeligheden, så er der jo ikke noget galt med mig. Det, der bare var situationen, det var, at jeg blev sat i nogle omgivelser, som bare ikke passede til mig, og som jeg ikke kunne honorere. Altså de krav, der blev sat. Fordi der var ikke noget galt med mig, men der blev noget galt med mig, fordi jeg blev gjort forkert, og følte mig forkert. Og
det vil jeg gerne have vidst, at alle andre vidste, at sådan var det ikke.